Mælkevej. Med stemmen forkortet og brændt, flankeret af naziskulpturer, fra svungne helsebutikker. Almeret skelet ser sig selv som muskelbund i et spejl. Den store buketter af noder tænder brændermusik i alle de rullende hjerter, der russer døende bort som hundeslæder i mænd og efterlader et ekko af ordløst brændende længsel i tomme storbyers gader. Fra himlen falder de vilde små fugle ned i forårets træ. I fremtiden med flere og flere hvide mindre og mindre og mere og mere. Der rager det mig. Der rager det mig. Når den bare er nok som sædvanlig. Selvom computeren faxer sit råd, sit triste lille vildt desperate, hulkende flisen af tomme symboler, sit netværk af følelser, svigt meningsløst sammen af Idiots Incorporated, sine rester og stumper, stinkende regnskaber, blodpøl af glemsel på CNN for face, He-Man med patter som Man-Eater Monroe, store sorte huller af kybermor, med joypik i røven på den i Tjernobyl. Og jo, det gør du. Det rager mig plenty. Fuglepiber fløjteskrig mod byens nat. Den stumme puls af farver på dine kinder, mens du sover. Sådan som dråberne rammer vindspejlet på en holdende taxa. Nøjagtigt som mirakuløst, tilfældigt, i fuldkommen orden. Sådan er skabelsen. Sådan bliver verden til. Så langsomt. Og med lysets hast. Blomsterne drikker det røde lys. Fuglene synger solo fra altings tag. Det vender tilbage, det begynder forfra. Sanserne åbner endnu en baby, som spor i lyd og støv og farver og skubber bevægelser, der blomstrer i øjeblikket.
vinduet falder regn og en rastløs længsel. Historien står i døren til modehuset og brøler, mens en tom tv hæpper hysterisk. Jeg står i ruinerne og gætter guder. Det vilde lys fra gabende projektører illuminerer min belagte tunge og bryder alle regler. Det blæser, og søen viser små tænder, hvide på hurtigt rullende bølger. For vandet er lavt og plejehjemmet strålende oplyst. Fra bænken på bakken kan man se byen og 74'eren og jernbanen. For vandet er lavt og plejehjemmet strålende oplyst. Her kan jeg dø, og ingen babu vil finde mig før i morgen. For vandet er lavt og plejehjemmet strålende oplyst. Så kommer noget og brænder gennem væggen mellem inde og ude. Det gør bevægelse af tilstand og syn af betragtning. Der kommer noget, som allerede er og hele tiden var. Bladene skøjter for vinden med højt løftede haler. Fred med fuglen, der knitrer i træet. Det vilde mønster. Fred med græsset og vandet og ilden og jorden. Bålet brænder, bålen mumler, vandet visker og vind blæser det hele væk. Sorte stjernehimmel i søvnens nerver og altings nærvær. Luller dæmpet, næsten slukket, med skyers drift. Suverænt glemmer jeg min dumheds støv.